grund for en aftale. Det vil sige, hvad er det, Iran skal gøre for at vi til gengæld ophæver de sanktioner, vi har påført landet. Og der er man så enige om principperne, men når man skal til at aftale juridisk, hvad skal der ske med et enkelt atomindlæg, hvordan skal det lukkes ned, hvordan skal det inspiceres, så er der utrolig mange detaljer, hvor parterne kan give og vil blive uenige, og de skal altså også forhandles på plads. Martin Lidegaard er dog stadig positivt stemt i forhold til en endelig aftale, som skal være på plads senest den 30. juni i år. Rammeaftalen betyder blandt andet, at Irans atomprogram skal overvåges de næste 10 år, og Iran skal samtidig reducere landets kapacitet til at berige uran med 2/3. Til gengæld vil USA, EU og FN hæve sanktioner mod landet. Tonen på den populære app Ask FM er så grov, at flere organisationer nu advarer imod de unges brug af appen, det skriver Politikken. Både Red Barnet og Børns Vilkår vurderer, at den digitale mobning eskalerer på det omdiskuterede medie, som i England endda er blevet sat i forbindelse med flere teenagers selvmord. Med en profil på ask.fm kan man sende hinanden spørgsmål anonymt, og det er især anonymiteten, der er årsagen til den grove tone, det fortæller Jon K. Lange, der er seniorrådgiver i Red Barnet og foredragsholder om digital mobning. Det, der i hovedtræk går galt med Ask FM, det er, at fordi man kan være anonym, så er der rigtig mange børn og unge, som bruger det til at svine hinanden til. Og det er ligesom blevet en kultur inden for communityet på Ask FM. Der er ingen grund til at gøre kristendomskundskab obligatorisk for alle i folkeskolen, hvis formålet er at lære det danske samfund bedre at kende, mener undervisningsordfører for Socialdemokraterne Annette Lind. Hendes udmelding kommer efter, at de konservatives politiske ordfører Mai Mercado i en kronik i Berlingske skriver, at hun mener, at kristendommen er en af nøglerne til at forstå det danske samfund. Derfor vil partiet fjerne muligheden for at blive fritaget for undervisningen i kristendomskundskab. Men det behøves ikke, for eleverne skal nok lære om det danske samfund i andre fag, mener Annette Lind. Nu er jeg altså været lærer og leder i den danske folkeskole i 20 år, så jeg ved, at etik og moral og de her værdimål, det er noget, som der bliver talt om i mange andre fag i netop kristendomsundervisning, fordi det netop bygger på de danske værdier og den danske kulturhistorie. Så derfor er det helt naturligt, at det kommer ind i den daglige undervisning, og det gør det altså på alle skoler. Det bliver en flot solskinsdag, men i løbet af eftermiddagen kan der komme flere skyer. Vinden bliver let til jævn omkring nordvest, og temperaturerne ligger omkring 8 graders varme. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio.